Så skal du tage den lange rem. Og på skulderen med den. Ja. Og så kan du tage den lange rem og sætte den, tage den fra på den ene side. Og så bare træk den sådan. Ja, må godt sætte den. Og så nu rejs dig op nu. Og så gå lidt frem med den der. Sådan, fint. Så nu skal du åbne kodelåsen med den. Træk den lidt mere til dig. Sådan. Så vis den til mig. Luk den og vis den til mig. Sådan, Ivan. Fint, så luk den nu igen. Så bare luft den, bare gå bag den nu. Så luft den op til din bryst, ja, med din håndtegnes, og så smil du bare.